Jeg hedder Christina Mikkelsen, og jeg er 80 år gammel, og jeg skal repræsentere Danmark ved Missionary. Så det bliver utrolig spændende. Jeg har valgt at komme ind til Dermocosmetics, fordi jeg har nogle strækmærker på min inderlov, og jeg har været rigtig ked af det, fordi det er noget, der har gjort mig rigtig usikker. Og når man er på en scene, så det sidste, man skal, det er at se usikker ud. Har du ar eller overfladiske rynker, strækmærker efter træning eller graviditet, så kan en professionel dermorollerbehandling hos Dermocosmetics være en oplagt løsning for dig. Der anvendes en rulle med ultratynde nåle, som rulles hen over huden. Hermed opstår en kontrolleret skade på huden, hvor på kroppens eget regenerationssystem stimulerer cellefornyelsen. Dette fører til dannelsen af nyt kollagen og forbedrer hudens elasticitet. Du skal forvente flere behandlinger for at opnå markant forbedring af skaderne i din hud. Dermoroller til hjemmebrug kan bruges som supplement til en professionel dermorollerbehandling, men kan aldrig erstatte Dermocosmetics erfaring og specialiserede udstyr.